Vi må bruge den. Er den på? Jo. Nå. Hej. Ja. Nu skal vi bage en flot kage. Vi må bruge noget. Hvedemel, sukker, æg, mælk og en skål. Ovnen skal stilles på 275 grader Celsius. Men et af det vigtigste ved at bage en kage er, Det er her. og man aldrig må glemme at Hvor er jeg hen? Hvad ved du? Hola, jeg ved ikke noget. Fortæl mig sandheden. Jeg ved ikke noget. Hvorfor er I sådan? Fordi vi kæmper noget er nu under. Hvor er det henne? Jeg ved ikke. Hvad ved du? Jeg har allerede fortalt dig. Jeg ved ikke noget. Hvad ved du? Jeg vil få min advokat. I min tid i FBI så jeg engang en mand, som troede han var en ged. Han gik og spiste græs, og så en dag faldt han ned et bjerg. I må gå nu. Idioter. Det var mærkeligt. Og hvad er det, som den snakkede om? Skatning og regulering af erhvervslivet, mere udlicitering. Til 15 forskellige ejendomsmælere, der tilbød at overtage salget. Men det synes jeg er irriterende, fordi det er forstyrrende. Når man sælger sin lejlighed, så vil man gerne være positiv og imødekommende. Daytræ. Vi kan ikke se noget mærkeligt. Lysende tant og ikke sporspørelse. Manden, som bor i huset, er meget særlig. Forbrydelsen gav os ingen oplysninger om sagen, og vi bliver nødt til at spionere de to beboere. Fortæl til selv, beboerne er måske homoseksuelle. Ja, det er de bestemt. Hey, Hvad? for noget? Hvad laver vi i vores have? Vi er gartners. Ja, vi er gartners. Jeg er forkert. Heldigvis var jeg her. Vi har fundet spøgelset. Hvad for noget? En spejlpølse! Nej, et spøgelset. Der var en i huset, og det prøvede at spørge os. Jeg vidste det! Kom ind. I kan hjælpe os. Kom. Om en arm. Okay. Jeg er drøgeren, og jeg ætla at være vondur. Hvad fanden snakker du om? Jeg er drøger. Hvad? Jeg forstår ikke. Spøgelset. Det snakker islandsk. Islandsk? Nej, jeg tror det ikke. Det er sandt. Vi kunne ikke finde ud af, hvad den prøver at sige. Den snakker kun islandsk. Vi kan ikke hjælpe jer. I er alene. Jeg bliver nødt at finde en talelærer på nettet, og han kan lære jer at snakke islandsk. Det er den ene vej til, at I kan lære at forstå spøgelset. Så må vi gøre det. Ha' det godt. Farvel. Bye.
Jeg prøver at finde en talelærer, så kom hjælpe os med at lære islandsk. Ja, kom nu. Kom nu. Her. Jeg har fundet. Nummeret er 4, 6, 2, 6, 4, 9, 1, 0, 5. Nå, min telefon. Halløj. Hej, det er mig. Vi har en problem her. Nå, har I problemer? Ja, og du er det eneste, som kan hjælpe os. Hvad er det? Det er et frygteligt spøgelse, Et spøgelse! og det snakker ikke engang dansk, men islandsk. Og snakker den islandsk? Du bliver nødt til at komme. Den må stoppes. Jeg kommer snart. Undskyld, jeg glemte min taske. Nu starter vi. Men nu skal jeg lære jer islandsk. Jeg er kommet til at lære jer. Jeg tager ikke nogen skid for nogen bisebølle. I vil græde. I vil svede. I vil ønske, at det var død. Men jeg giver ikke en skid. Jeg stopper ikke, indtil det islandske mål flyder af deres læber, ligesom en vandfald. Og spøgelset, den lortetis, vil ønske, at det ikke brød loven. Fordi forbrydelser betaler sig aldrig. Jeg, mester, du må lære os islandsk. Så starter vi. Tølvar. Tolven? Nej, det er ikke rigtigt. Nej. Bjúaldin. Nej. Rabarbari. Nej! I er simpelthen umulige! Det er værre, end jeg synes. Jeg bliver nødt til at tage frem bøgerne. Det er umuligt. Det er jo umuligt, ja. Det er umuligt. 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 Umuligt. Nej. I giver ikke op. Men, hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Jeg snakker islandsk, men ikke dansk. Jeg snakker islandsk, men ikke dansk. Jeg snakker islandsk. Rabarbari. Rabarbari. Tølva, rabarbari, bjúaldin. Nu snakker vi perfekt islandsk. Det er rigtigt. Jeg er simpelthen så stolt. Tak for det.
Og nu fanger vi spøgelset. Det skal I gøre. Men desværre kan jeg ikke komme med. Jeg må gå og hjælpe mere folk. Farvel, mester. Vi elsker dig. Farvel, venner. Jeg glemmer aldrig, hvad I har gjort. Jeg er drøgeren. Er du spøgelse? Ha! Skilur du, hvad jeg sagde? Ja, vi har forstået islandsk. Hvad er det nu, at gøre? Du skal løbe. Efter ham. Du skal ikke prøve at bevæge dig. Nu har vi endelig fanget spøgelset. Kom så bare. Vi skal tage masken efter monsteret. Komið, sagði þú blessuð. Jon også. Jeg kan ikke tro at det er dig. Það var ég og mér hefði ekki tekist það ef ekki hefði verið fyrir ykkur afskiptasömu krakka og fjöti. Ja, nu forstår jeg. Jonas er ud for at stjæle vores kage. Det har været hans mål hele tiden. Han kunne se, hvor godt det gik for os begge. Han ville være med. Ja, nu forstår jeg det hele. Han klædte sig op som et spøgelse for at gøre os bange. Jeg vidste det. Jeg tror at det er dig. Jo, det er mig. Komið, sagði þú blessuð. God dag. Ég og mér hefði ekki tekist það fyrir ykkur nema fyrir ykkur. Mér hefði tekist það ef ekki hefði verið fyrir ykkur. Spøgelse.
Fuck! Allir, shut up! Ja, sandt. Goddammit! Ja, drengurinn. Hvad? Eftir ham. Hej. Já, þetta sést ekki til. Eftir ham. Ég sagði að ég ætla að sé mér, þú sér.